Nu har du set syv afsnit om, hvorfor mangfoldig repræsentation er vigtigt, sådan så vi alle sammen kan se os selv afspejlet i kulturen omkring os. Men øh, vi lever jo i en verden, hvor pengene bestemmer. Derfor vil vi i dette sidste afsnit af Mennesker, Medier og Mangfoldighed spørge: Er mangfoldighed big eller bad business? Lad os starte med et eksempel på en mediekoncern, der for alvor har sat sig på diversitet. Marvel. I marts 2017 fortalte Marvel's Vice President of Sale, David Gabriel, til gengæld at deres salg af tegneseriehæfter var faldende. Og det var selvfølgelig kvindernes skyld. Helt konkret, så sagde han. Det vi hørte var, at folk ikke ønskede mere mangfoldighed. De ønskede ikke kvindelige figurer. Det var det, vi hørte, uanset om vi tror på det eller ej. Jeg ved ikke, om det virkelig er sandt, men det er det, vi så i salget. Ja, hårdhåralarmen går flugs i gang, for der var stor uenighed i, hvordan man skulle tolke de salgstal, David Gabriel nævner her. Og det var både blandt fortalerne for og modstanderne mod de nye helte. I efteråret 2016 havde Marvel nemlig valgt at lancere en række nye helte, for eksempel var den gamle Iron Man, den hvide, alkoholiserede, super gigant og superhelt Tony Stark, skiftet ud med en 15-årig sort kvinde med navn Riri Williams, der nu havde Iron Man-dragten på. Og det var ikke den eneste udskiftning, Marvel havde foretaget. For eksempel var Thor ikke længere en stor, muskuløs mand med langt gyldent hår. Nej, Thor var nu en stor, muskuløs kvinde med langt gyldent hår. Lad os se nærmere på tallene, når nu det er dem, det handler om. Og det hjælper C.P. Hoffman også med. C.P. Hoffman har skrevet om tegneserier og anden amerikansk populær kultur på mange platforme. Og det var kort tid efter interviewet med David Gabriel, at C.P. Hoffman dykkede helt ned i Marvels salgstatistikker. Hoffman beskriver, at det ikke kun var Marvels kvindelige helte, der solgte dårlige perioden. Det gjorde alle hæfterne med hvide heteromanshelte som en også. Faktisk kunne Hoffman se, at når vi kiggede på The Invincible Iron Man og The Mighty Thor, ja, så solgte de to hæfter faktisk bedre med de nye kvindelige helte, end de havde gjort før. Det ser altså ikke ud til, at det faldende salg i Marvel kan skyldes mangfoldige helte alene. Tværtimod kan det være, at det skyldes en dårlig strategi fra Marvels side. Hoffman understreger i hvert fald, at i den periode Gabriel udtaler sig om, at ja, der lancerede Marvel 104 nye tegneseriehæfter og det har markedet måske slet ikke kunne bære. Gabriels konklusion er dog ikke taget ud af ingenting. Hvis vi ser på hele gruppen af diversitetspræget helte, så er der en minimal tendens til, at de sælger dårligere end hele gruppen med de klassiske superhelte. Men den her minimale forskel finder vi altså kun, hvis vi bunder alle de spritnye diverse superhelte, og så de klassiske superhelte, som folk har været fans af i årtier. Der er altså noget, der tyder på, at det måske ikke kun er diversiteten der gør at nogle af Marvel serier sælger dårligere. Men øhm, det har jo kun én branche. Men hvis vi kigger ud over tegneserien og for eksempel ser på filmen, som jeg jo har talt om flere gange her i Mennesker medier og mangfoldighed. Ifølge UCLA's Hollywood Diversity Report fra 2016 sælger mangfoldige repræsentationer i USA bedre. Ifølge rapporten sælger en film, hvis skuespillere repræsenterer flere køn, baggrunde, hudfarver, religioner og seksualiteter, i gennemsnit flere billetter og tjener mere per investeret krone, end en film uden en mangfoldig hold skuespillere vil gøre. Rapporten konkluderer også, at det er folk, man generelt betegner som minoriteter, der har købt flest filmbilletter til de fire bedst sælgende film i USA. Hvis vi kigger ud over mediernes repræsentationer, ser det faktisk også ud som om, der er gode penge i det der mangfoldighed. Konsulenthuset McKinsey Company Udgav i 2015 rapporten Diversity Matters, hvor I viser, at firmaer med større etnisk og kønsmæssig diversitet simpelthen tjener flere penge og klarer sig bedre end konkurrenterne i samme branche. Et firma med høj kønsrepræsentation klarer sig for eksempel med 15% sandsynlighed bedre end branchegennemsnittet, og et firma med mangfoldig repræsentation af etnicitet har 35% større sandsynlighed for at klare sig bedre end branchens gennemsnit. Det kan altså være big business at gå efter mangfoldig repræsentation. Både når vi snakker på jobbet og på skærmen. Alligevel håber jeg, at mangfoldig repræsentation også er vigtig for folk af idealistiske årsager. Det gør det i hvert fald for Marvels Vice President of Sales, David Gabriel, der efter det oprindelige interview gik tilbage med en ny udtalelse. Her påpegede han, at Marvel var fast besluttet på at gå for os og give os flere diversitetsbrede serier. Vores nye helte går ingen steder, vi er stolte og glade for at fortsætte med at introducere unikke karakterer, der afspejler nye stemmer og oplevelser i Marvel-universet. Så ja, det ser ud som om, at mangfoldig repræsentation er big business. Men selv hvis investeringen ikke punger lige med det samme, så synes Marvel i hvert fald, at det stadig er umænd værd. Om du er enig eller ej, så håber jeg i hvert fald, at de her otte videoer har fået dig til at se lidt anderledes på de billeder og historier, du omgiver dig med. Måske har du fået lyst til at gå på jagt efter andre spejlinger, at træne din empati. Eller måske du har fået en tvivl på, hvorfra du ved, hvad du ved. Er det tilfælde, så hils din indre hårde larm fra mig. Det var alt for Mennesker, Media og Mangfoldighed. Har du lyst til at lære mere, så gå på opdagelse i noterne fra hver afsnit. Tak fordi I så med.